Hvilke arbejdsopgaver kan en multimediedesigner udføre? Hvor han kan lave mange ting, eller hun kan. Det er jo, som navnet siger, inden for multimediedesign. Man kan være grafiker på et reklamebureau, man kan sidde i marketingafdelinger på virksomheder, man kan være selvstændig, fordi man kender til så mange forskellige ting. Jamen, mulighederne er uendelige. Ja, og hvilke jobmuligheder er der efter endt uddannelse? Jamen, der er jo grafiker og multimediedesigner er jo efterhånden blevet en rimelig gængs jobtitel. Marketingkoordinator, fordi man lærer så meget om økonomi og markedet generelt og sådan noget, men reklamebureauer og andre steder, der har brug for en hjælpende hånd med hjemmesider og hvad nu. Det, jeg kan tilbyde en virksomhed som nyuddannet multimediedesigner, er blandt andet det nyeste inden for kodning af design af websider og opbyggelse af databaser. Det er al den viden, der er omkring kommunikation, og hvordan den opstår mellem afsender og modtager, og hvordan den skal bruges til at opnå det bedst mulige markedsføring af en produkt. Vi forsøger på, at det bliver nogle studerende, som har noget at byde på, når de kommer ud og skal have et arbejde. Vi tror og håber på, at vi laver nogle rammer, som gør, at de kan få meget mere fra. At de har noget at byde på, når de kommer ud. At de har en bredde, men også en dybde i de ting, som man arbejder med, når man er multimediedesigner, som er interessant for virksomheden.